Her står vi så på SSYMH og repræsenterer kemifaget på C-niveau. Så det er vi veldig glade for. Ikke også, Erik? Ja. Det er min, professor. Ja, professor Erik. Kush. Ja, velkommen til, hvad var det, vi snakker om? Kemi. Kemi. Se, ja. Og 30 ml salpetersyre, var det ikke sådan? Jo, 30. Og 60 af den anden syre. Okay. Og det skal foregå i stinkskab. Det er svært til, ja. Har du brug for et, du? Giv mig noget plads. Og sådan på. Og det bør ikke være helt perfekt, men hvis I rammer sådan relativt tæt. Det skal bare 30, ikke også? 60. 60. Hallo? Skal vi ikke? Bare helt nede. Det er meget, der glemmer her. Jeg har højt en video, så det står på køen. Ja. Det er rigtigt, bare der er. Der skal et nyt ting. Hvem er det? Okay. Okay, og så skal jeg bare ud og tage den op. Det er bare tage den op med hunden og klemme så meget væske ud. Er der varm, jo? Yes, så hvis den bliver bredt en lille smule ud. Sådan der. Sådan der. Okay, nu skal I se her. Vi er i gang med at fremstille bomber. Vi skal ikke komme ind ad, når vi ser syd i at bruge. Det er trækul. Så skal vi bruge 0,75. 0,75 er det her? Ja. Det tror der er mange grunde til, at man skulle bruge en morter. Det er lidt for meget. Kan du lige komme med en morter? Det giver rigtig god mening. Det er svært. Det er svært. Prøv bare at lige putte den ned i. Okay, fint. Hvad er svårt, skal du bruge? 0,5. Så laver man ikke. Ja, den er 50. Det var den første blanding. Det var det hele. Men vi kan jo lige så godt veje den alle sammen. Vi kan lige så godt veje den. Der er jo tre forskellige. Skal vi veje dem alle sammen på en gang, hvad siger du? Ja, men altså det her er jo blanding nummer 1. Så kan vi lave blanding nummer 2 og bare være sikre på, at vi ved ikke nogen. Okay. We'll be right back. Ellers. Ikke, ja.
Og du havde super slow-mo, og du havde bare... Nej, jeg har bare slow-mo. Jeg har bare noget med slow-mo, den kører på sådan. Er vi klar? Ja. Pas på slangene, pas på slangene. Åh, pas på slangene, ikke? Ja, altså. Den virker. Den virker, ja. Propper du også alt ned i? Ja. Var det ikke det, jeg skulle? Nej. Du havde super slow. Sådan her og igennem noget. Ja, til at starte kan du bare klippe bogen over der, så kan vi flippe, så det passer til hullerne. Så sidder den på plads. Så kan jeg være sikker. Perfekt. Er I klar? Ja. Au! Hvad havde du? Hot. Den bliver meget. Nå. Så er vi klar til den næste her. Nervøs, hva'? Ja, ja. Jeg havde den før. Det var den opgave. Så. Tak fordi I gør at se med. Husk at smide en sub like. Ja, det er punk. Altså, jeg ved ikke, hvad han der hårdt går. Hvad fanden er det? Ja, det er beskrivet.